En, to, tre. Piger, der skal være klar om en time. Når jeg laver makeup, der er mig selv. Det er hårdt at arbejde med makeup, når man er topløb. Jeg skal bare ind og vise, hvem jeg er. Og hvad jeg kan. Sæt dig. Der er ikke nogen, der skal fortælle os, hvad vi skal have lov til. Heller ikke vores mænd. Hej, mor. Jeg er ukendt her i Danmark, men i Nordirak er jeg en superstjerne. Og herovre. Nada. Målet med Dove, det er at blive Nordens førende vivid brand. Jeg har jo nok en drøm om at skabe noget for kvinder, der ser ud som jeg gør. Vi skal gøre en del mere end andre piger for at få en plads i hele den her verden. For vi er ligesom alle andre kvinder. Vi kan ligesom meget som alle andre kvinder. Jeg har besluttet mig for at tage et privat kursus i Libanon hos en meget kendt makeup-artist. Det er en stor investering, en stor satsning, men jeg tror simpelthen på, at det er det næste skridt for mig at udvikle mine skills til et andet niveau. I dag der er det mit første dag på kurset. Jeg er meget nervøs faktisk. Det føles som om, jeg skal starte i skole første dag. Helt konkret vil jeg gerne forbedre min finish. Det vil sige, at når jeg laver makeup, så er den sådan helt ren, uden fejl. Og jeg vil også gerne lære at have min egen stil, sådan så folk, når de ser en person med makeup, som jeg har lavet, at de kan genkende det. De tænker, nå, har du været her store? Dollar? Ej. Shukran. Jamen, Bubba? Det er meget stort for mig, at jeg skal møde Bubba. Han er en af de store i den arabiske verden. Han er en stor idol for mig. Jeg er meget nervøs. Der er mange tanker, der kører op i mit hoved. Nå, det er lige der. Nå. Ja, nu bliver jeg mega nervøs. Men det skal nok gå. Skal vi ind? Han har omkring 1 million følgere på Instagram, og han er en celebrity. Så det bliver spændende at se, hvordan han er som person. Vi er søskende og stammer fra Iran. Og sammen der har vi firmaet Dove Lashes. Så kunne mit billede være her? Ja, presse. Jamen, jeg ved, du gerne vil have det. Og så kan dit billede være på den anden side, så du kan kigge på dig selv, og jeg kan kigge på mig selv. Ej. Vi har fundet et midlertidigt kontor. Ja. Det fungerer meget godt til vores behov lige nu. Ja. Der er gode parkeringsmuligheder, og det er en fin størrelse. Der er list, så vi kan tage billeder. Ja. Så her er vi indtil videre, og så kan det være, når vi skal udvide lidt, så vil vi flytte kontor. Nå, skal vi få ryddet op, så vi kan forsætte os ned, ja. Så vi kan bruge det her kontor. I dag er lanceringen af vores nye kollektion sammen med bloggeren Irina Delita. Tusind tak, fordi I alle sammen er kommet. Vi håber, der kommer en masse beautybloggere og instagrammere. Så det kommer ud til en masse mennesker. Skal vi lige se, hvad der kommer? De sociale medier er helt klart basen for vores forretning. Altså, det er vores primære værktøj. Altså, hvis der ikke havde været de sociale medier, så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvordan vi havde kommet ud med brandet. Mm-hmm. Og det her, det er efter eventet med Irina af Vibbe-kollektionen i går. And we just love the lashes. Det er rigtig fedt, at der kommer så meget god responsen efter eventet. Dove Lashes, et dansk mærke, som laver de smukkeste øjenvipper. Ej, prøv at se. Her er det blevet sat sammen med Gigi Hadid. Falske øjenvipper, du ikke kan leve uden. Det har givet rigtig godt, både på Instagram og på webshoppen. Vi har et ret ambivalent forhold til Instagram. Ja. Jeg synes, fokuset skal være på produktet. Ja. Men så er der rigtig mange, der fortæller os, at det vil være godt at vise sig selv og ligesom snakke om produktet og på den måde. Men det er lidt svært, hvordan man skal gøre det. 1, 2, 3, nu.
Hej alle sammen. Hvad laver du? Jamen, jeg skal lige finde ud af det her Instagram, fordi du kan åbenbart, du kan ikke lave dem så langt. Og vi er bare i 20'erne, og vi opfører os som sådan nogle 40-årige, der lige har opdaget Instagram. Nej, sidste gang. Ja, men du skal jo gøre det ordentligt. Så kom selv og gør det. Nej. Okay. 1, 2, 3, nu. Sådan. Hej alle sammen. Nej. Hej alle sammen. I anledning af, vi har fået 10.000 følgere på Instagram. Vi vil lige tage den op. Kommentere. Du skal tag 2 veninder. Okay, vi kan lige se den sidste, fordi det er den eneste, jeg sådan synes. Måske. Eller lykke. Det der, det går i hvert fald ikke. Vel? Nej. Nej. Så må vi bare fortsætte med at bruge alle de fantastiske influencer på de sociale medier. Thank God for that. No so me this time. Ingen af os kan lige være på, og så får du mig overtalt til at skulle præsentere giveawayen. Men du har jo ikke fundet at filme. Altså, hvis du var, i det mindste var bedre til at filme, så skulle det have været dig. Nå, det er bare fordi, jeg vil bare gerne prøve det og se, om det fungerer. Og så nu ja, fungerer det men jo det gik ikke særlig godt. Nej. Og jeg skal lige slukke det. Så gjorde det ikke. Vi må jo egentlig bare sætte et billede op. Ej, jeg tror, det fungerer meget bedre med et billede. Lad os bare ja. Lige når jeg går ind, jamen, så tænker jeg, at der er ingen vej tilbage. Nu er jeg her, og det kan kun blive godt. Beautiful students, we have Surur. Surur, say hello to my staffers. Det er fantastisk at se ham arbejde. Jeg elsker hans arbejde og se det live, sådan lige foran en. Det betyder rigtig meget. Sometimes I start with the face, sometimes it depends, you know? Jeg gør det omvendt. Jeg starter med øjenmakeupen først, og så laver jeg huden bagefter. Altså, hans måde er mere professionel, for han har styr på makeupen, siden han starter med huden først, og er ikke bange for, at han udlægger huden. I always look when it creases the way down. And I have to make it larger, we have to work a little bit rush by. Han arbejder på en anderledes måde, end det jeg er vant til. De bruger meget mere makeup. Det er mere glamorøst, end det vi laver. Og det er den metode, jeg gerne vil lære. Okay. Det er jo det, der er hele ideen med Libernaturen. At jeg gerne vil lære noget anderledes makeup, som vi ikke har herhjemme. Hej, my pretty. Det, at jeg poster, at jeg er nede i salonen hos Bubba, det er en måde at fortælle mine kunder på, at jeg er ved at tage det kursus, jeg er ved at blive dygtigere, og jeg er ved at komme hjem med nogle nye teknikker. Der er også nogen, der synes, det er vildt, at jeg tager til sådan et helt andet land for at lære makeup. Der er nogen, der spørger, om jeg kommer til at holde kurser, og det siger ja til. Jeg ved ikke, hvornår, eller hvordan, eller hvad det kommer til at koste, men at det er planen. Yes. Here we go. We have smoky. Det er meget kunstnerisk. Uden at det er for meget. Det er lidt hårdt, for jeg synes altid, han er på, og man står op hele tiden. Jeg prøver at følge med, men jeg kan mærke, at jeg vil få mega ondt i fødderne. Den største udfordring er nok også at lave make-up foran ham. Og prøve at lave de ting, han har vist. Det bliver meget svært. Det er noget helt andet. Man skal sådan lidt glemme, hvad man har lært, og prøve at tage nogle andre ting ind for at lære nogle nye metoder. Har du også lært at leve? Ja. I'm nervous about it. Why? I don't know. You don't have to. Because it's different to do makeup in front of an idol. A person you look up to. I'm your friend now. I'm here to help you. Jeg er færdig for i dag. Hvordan er det anderledes i forhold til, hvad du plejer? Jamen, du, altså hans teknikker, hans metoder, alt hvad han gør, det er sådan noget helt andet. Han er vildt dygtig. Hvad skal der ske næste gang? Der skal jeg selv i gang med at lave makeup. Vi går og spise. Ja. Jo. Jeg er meget træt, men super glad samtidig. Jeg hedder Zainab. Jeg er 31 år, og jeg kommer fra Irak. Og jeg arbejder som makeup artist. More highlight and more blush. Jeg er i gang med en ny uddannelse. Læreruddannelse. Men hvis jeg skal være ærlig, jeg elsker makeup. Jeg føler, at det er mit liv. I dag skal mig og min bror og min surpiger går en lille tur sammen med min far. Jeg er klar. Min far har Alzheimer, så jeg bliver nødt til at hjælpe min mor med at passe min far. Jeg drejer bare ind ved volden. Det er vigtigt for mig at passe min far. Er du glad? Min far har altid passet rigtig godt på os. Min arabisk baggrund er meget vigtigt for mig. Det er det, min far har givet mig,
og jeg vil gerne give det videre til mine døtre. Ærligt, ej, jeg har virkelig arvet mange ting af min far. Det er rigtigt. Og jeg er virkelig glad for det. Han havde masser af bøger. Jeg gik ind i hans værelse, jeg tog bøgerne, jeg sad og læste i den. Og så begyndte jeg faktisk at lære mig selv, hvordan jeg skriver pænt. Så du har lært at skrive så pænt arabisk ja, af din far? Ja, ja. Min far har altid ønsket sig, at vi har nogle høje uddannelser, vi er nogle gode mennesker her i samfundet. Første prioritet er altid uddannelse. Ja, ja. Han var sådan altid efter os. Ja. Og jeg er virkelig taknemmelig for det. Ja, selvfølgelig. Det. Altså hver gang jeg husker det, ikke? Altså jeg siger tusind tak for. Ja. Jeg føler, at han ved alt, hvad der sker, men han kan bare ikke sige noget. Jeg tror, han kan lytte ind i, selvom han ikke viser en udtryk for det. Han var en god far. Nå, hvordan går det egentlig med make-up'en nu? Det går stille og roligt. Ja. Lige nu er der ikke så meget. Nej. Efter Miss Danmark har det været en stille periode. Jeg har ikke lavet de store projekter. Når jeg tænker på hjernen, ikke? Ja. Så er det uddannelsen. Ja. Men jeg tænker på hjertet, ja. Så er det make-up. Så er det make-up. Ja. Og make-up-verden for mig, det er mit liv. Men uddannelsen er vigtigt, fordi jeg vil også følge min fars drøm. Første punkt, uddannelsen. Ja. Og så kommer make-up. Ja, okay. Det er også det, han altid plejer at sige til os, min far. Jeg vil gøre min far stolt. Har du hygget dig? Har det været en god tur? Fryser. Ja, det gør han. Nu har jeg været her i nogle dage. Jeg skal ned og lave make-up på en model inden eksamen. Jeg håber, at jeg kan sætte de sidste små ting på plads, så jeg kan vise, hvad jeg kan. Jeg har fået en model, som er en af de ansatte her i salonen. Hun er en af dem, der kan allermest. Men spørgsmålet er, om det jeg gør rigtigt i forhold til, hvad jeg har lært. Så jeg er spændt for at se, om hun har noget at sætte fingre på. Jeg er ikke vant til, at folk hiver tingene fra min hånd, når jeg er ved at lære noget. Det er ikke helt nemt, men jeg prøver ikke at tage det personligt. Og jeg er her jo for at blive bedre. Det er åbenbart en ny metode, jeg skal vende mig til. Jeg står med en pensel, som ikke er blevet vasket ordentligt, og som har lidt lille øjenskygge på enden, og det kommer jeg på ansigtet. Det var han ikke så glad for. Det er ikke normalt for mig at tegne udenom læberne, men det vil hun have, jeg gør her. Så er det sådan en meget libanesisk måde at tegne læber på. Det er mere glamorøst, mere over the top. Okay. Jeg har lært mange nye ting, og der er meget at tænke på til i morgen inden eksamen. Men nu skal jeg ud og nyde Libanon sammen med min familie. Mit navn er Sassan. Jeg er 32 år gammel. Jeg er en lille smule superstjerne i Nordirak. Jeg har fået en spændende mail fra en, som bor i Stockholm. Hun er salonejer og instagrammer, og hun kunne godt tænke sig at sælge mine vipper i hendes salon. Og voilà, vi har hende her. Meget spændende. At få sådan en chance at slå igennem her i Skandinavien, og selvfølgelig her i Danmark, det er en kæmpe chance for mig. Jeg kender hende ved, at vi faktisk begge to er fra Kurdistan, og vi begge to er instagrammer og make-up-artist. Så det starter bare med, at vi likede hinandens billeder og begyndte med at følge hinanden. Og nu vil hun gerne købe mine vipper. What? Lige nu sælger jeg to slags vipper. Det
er begge to opkaldt efter mine døtre. Og grunden til, at jeg har kaldt den efter Judy, fordi at den er meget, kan man sige, naturlig. Og nu vil du sige naturligt, er den faktisk lidt mere kraftig, når det gælder for de danske. Men for os er den meget naturlig. Den anden er efterkaldt efter min anden datter, som hedder Elia. Og den er lidt mere fyldig og lidt mere fluffy og lidt mere kraftig i det. Og har den der wing til sidst, hvor den får sådan en kat-eye. Hvor jeg kommer fra, er det faktisk helt naturligt at glemme sig op og bare give den gas. Jo mere, jo kraftigere, jo bedre. Det der med, at hun bruger mine vipper, når hun er ude at arbejde og bruger det på en brud, og billedet også kommer på sociale medier, det betyder bare alt for mig også. Jeg tror nærmest, at jeg ryster nu, så glad er jeg. Fordi det her, det er jo ret, ret stort for sådan en lille tiny bunny som mig. Jeg skal sende over 100 vipper til Stockholm, så jeg skal shippe dem afsted. Og så skal jeg gøre mig klar til at tage med til selve eventet til meet and greet sammen med nogle fans, som vil komme. Så det glæder mig rigtig meget til. Jeg håber, der kommer nogen. Ingenting må gå galt for mig. Ingenting. I dag er det sidste dag, og jeg skal til eksamen. Det er en stor investering. En stor satsning. Jeg er klar. Normalt, når jeg skal til eksamen, så plejer jeg faktisk at bede altså inden mig selv. Sådan helt vejen til, at jeg går ind, og det plejer at hjælpe. Eksamen foregår på den måde, at jeg har en model, og jeg har en team til at lave makeup på hende, som Bubba har bestemt. Og så skal han bedømme, om jeg har gjort det rigtigt. Jeg har fået min model, og min eksamen er allerede gået i gang. Jeg føler mig lidt presset. Det, der går igennem mit hoved lige nu, er, at hele lykket skal spille sammen. Og at jeg ikke må glemme noget. Der er 2 minutter tilbage. Jeg er okay tilfreds, men jeg nåede ikke at lave læbestift, så det kunne godt have blevet bedre. Let me see. Hvor er det kontur? Jeg får ikke tid til at sætte læbestift på min model, og det er det første, Bubba ser, når han kommer ned. It's absolutely beautiful. Thank you. Det er... ja. Congratulations! Thank you! You passed the exam! Det er befriende. Det føles meget dejligt. Congratulations! Thank you! Merci, til Bubba. Det betyder meget, at jeg har bestået, jeg har fået mit bevis, at jeg har lært en hel masse nye ting og nye teknikker, som jeg kan bruge ind i salen. I can't wait to see all your work on Instagram. Yeah, I will post some. Det er dejligt at få det overstået, selvom det har været meget hyggeligt at være der, og jeg har lært en hel masse ting, men det er også rart, at det er overstået nu. Jeg er meget lettere. 1, 2, 3, stille og roligt nu. I dag har vi photoshoot, og det har vi for at få nogle nye billeder til de sociale medier og noget marketing. Det er flot, det der. Au! Jeg ramte det slet ikke hårde. Zeynep og jeg, vi ankommer til det her sted, hvor festen skal holdes. Okay. Yes. Lugter det altid? Lige inden jeg skal til Stockholm, får jeg desværre en rigtig dårlig besked. Hvad så har du det okay med det nu? Min vipper sidder fast i en container, og de når ikke at komme frem til Stockholm til eventet. Jeg skuffer mine følger. De kommer helt vejen for at se mig, og så vipperne der.